Mit navn er Michael Kaspersen, og det er mig en stor fornøjelse, at på vegne af Styrelsen for IT og Læring i Undervisningsministeriet, Ligestillingsministeriet og IT Vest, byde velkommen til dagens konference, hvor vi sætter fokus på den udfordring, det er at få piger og kvinder med til at skabe den digitale fremtid. Det er en særlig udfordring at gøre de tekniske IT-uddannelser attraktive for kvinder. Og faktisk handler det jo ikke kun om kvinder, men at gøre et meget bredere segment af unge interesseret i at være med til at konstruere og forme digitale teknologier. Men der er ingen tvivl om, at kvinderne er nøglen. I 2006, altså før finanskrisen, iværksatte de danske universiteter i fællesskab kampagnen Future People med det formål at få flere unge til at vælge en IT-uddannelse. Med næsten 2,5 gange så mange, der søger IT-uddannelser i dag i forhold til 2006, så må man sige, at kampagnen, som sammen med universiteternes øvrige rekrutteringsindsatser, har været en succes. Men kigger vi specielt på kvinder og optag på de tekniske uddannelser, hvis kandidater jo er særligt eftertragtede, er der imidlertid lang vej til, at vi har en rimelig kønsbalance, til vi kan kalde det en succes. Som der står i invitationen til dagens konference, så har optaget af kvinder på de videregående IT-uddannelser de seneste 10 år ligget næsten konstant på 27%. Det er imidlertid erhvervsakademiernes IT-uddannelser og universiteternes humanistiske og samfundsvidenskabelige kandidat-IT-uddannelser, som i særlig grad trækker det her tal op. På universiteternes tekniske IT-uddannelser er andelen af kvinder kravlet op i perioden fra 2006 fra 10% til 16%, hvor den har ligget de seneste 2 år. Den gode nyhed er, at det med en faktor mere end 3 siden 2006 er der forholdsvis større vækst på de tekniske IT-uddannelser end på helheden. Jeg nævnte før, at der har været en vækst på cirka 2,5 faktor. En endnu bedre nyhed er, at andelen af kvindelige studerende på disse uddannelser, altså de tekniske IT-uddannelser, er steget endnu mere i det antal, det er mere end femdoblet siden 2006. 5 gange 0 er jo ikke ret meget, men stadigvæk. Den procentuelle fremgang af antallet af kvinder på de tekniske IT-uddannelser dækker altså over ret små tal, og det er derfor svært for alvor at glæde sig over det. Så der kan bestemt ikke hviles på laurbærrene. Der er meget stor variation, som er antydet inden for de tekniske IT-uddannelser, og dem er der i alt 38 af i Kongeriget. De tekniske uddannelser, der har den største andel af kvinder, er de relativt nye ingeniøruddannelser i sundheds- og velfærdsteknologi. Det er i hvert fald et sted, man kan knække koden og finde nøglen. De har alle mere end 50% kvinder. Det er imponerende. I en mellemgruppe ligger nogle uddannelser med ca. 25% kvinder. De klassiske datalogiuddannelser, som er tæt på at have 50 års fødselsdag, har en ekstrem kønsfordeling på omkring 10% kvinder. Den skæveste kønsfordeling, den finder vi på ingeniøruddannelserne i elektronik og IT, hvor der stort set ingen kvinder er. Men med gennemsnit på 16% på de tekniske IT-uddannelser er kvinder generelt markant underrepræsenteret, og på mange uddannelser stort set fraværende. Digitale teknologier bliver dybere og dybere integreret i alle professioner og i vores liv i det hele taget. Der er utallige eksempler på, at digitale teknologier ikke er neutrale, men at der ofte er indbygget forudfattede meninger og fordomme i teknologiernes grænseflader og funktionalitet. Selvom det sjældent er tilsigtet, så er det naturligvis langt fra godt nok. Vi har en forpligtelse til at gøre alt, hvad der står i vores magt, for at de mennesker, der designer og konstruerer digitale teknologier og værktøjer, afspejler hele befolkningen. Der er allerede mange gode initiativer på det her område. Mange universiteter tilbyder med succes IT-Camp Sofia, og der findes en række initiativer, der tilbyder kodnings- og FabLab-aktiviteter med mere til børn og unge. Senest har Undervisningsministeriet og regeringen annonceret et storstilet forsøgsprojekt med IT-faglighed i folkeskolen. Og når denne faglighed forhåbentlig om 40 år bliver obligatorisk,
og alle børn får mulighed for at fascineres ved at opleve den kreativitet, det er at udtrykke sig komputationelt og skabe digitale produkter, så vil det forhåbentlig for alvor rykke ved balancen, så et meget bredere segment af unge får interesse for at specialisere sig inden for området. Det har vi brug for, og alt det, der kommer vi til at snakke meget mere om i løbet af dagen. Formålet med dagens konference er netop at samle alle interesserede med henblik på gensidig videndeling og inspiration, samt at styrke indsatsen på det her område. Det er en stor og vigtig opgave. Vi tænker, at dagens arrangement blot er det første i en række aktiviteter, der kan medvirke til en bredere og mere repræsentativ del af ungdommen for lyst til at forme den digitale fremtid. I første del af dagens program har vi en række korte indlæg fra forskellige perspektiver, der belyser området, og det drejer sig om undervisningsminister Merete Riisager, det drejer sig om ligestillingsminister Karen Ellemann, det drejer sig om Mads Tofte, rektor fra IT-universitetet, og så er der på programmet står Birgitte Hass fra IT-branchen, men Birgitte har influenza, som så mange andre, men heldigvis så har Kirstine Rolver fra IT-branchen trådt til i 11. time, om ikke mere. Tak for det. Det er Line Lauritsen fra Mangfold, og så er det Rachel Schmidt, der er antropolog og arbejder på Center for Participatory IT ved Aarhus Universitet. Og endvidere så har vi et bidrag på video fra to piger og Lindevangsskolen på Frederiksberg, som har en dialog med ministerne om det her. Anden del af programmet er en frokostdialog ved bordene bag tæppe. Her kan alle komme til ord og bidrage med erfaringer og gode idéer til konferencens tema. Den aktivitet organiseres af Aino Wonge Corey fra Meta Developer. Aino sidder nede bagerst i lokalet. Hende kommer I alle sammen til at møde senere i dag. Vi samler op og slutter kl. 13.15, og for interesserede vil der derefter være mulighed for et eksklusivt besøg på Nationalmuseet, der ellers er lukket om mandagen. Endnu en gang, velkommen til konferencen. Jeg ser frem til en spændende, informativ og frem for alt idérig dag, og hermed vil jeg give ord til undervisningsminister Merete Riisager, der vil tale om fremtidens digitale udfordringer.